Hej. Det er sådan en lille prøve. For Thijs han har aldrig nogensinde prøvet Steam før. Han vidste ikke engang, hvad det var. Så det prøver han så nu. Det tager, og hans computer, den er sådan lidt. Det tager 4 timer, og hvad, Thijs? 46 minutter. Okay. Ja, se. Og som I kan se, så hedder jeg Nikolaj, og hvad hedder du, Thijs? Jeg hedder i hvert fald ikke Thijs. Okay. Hvad hedder du så? Thijs. Okay, Thijs. Ja, så er det. Og vi optager en i morgen. På et tidspunkt. Skulle jeg gerne være kommet ind på Team Fortress. Ja, håber vi. Hvis hans computer ikke tager hele natten om det. Så, ja. Så gør vi det. Nu er det kun 4,5 timer. Og ja. Der kommer også snart en let's play, hvor vi udforsker en masse servere. For eksempel den her, som vi står i lige nu, det er en server, hvor man simpelthen ikke kan smadre noget nogen steder. Så ja, Du er allerede inde på Team Fortress. nej. Så ja. Og ja, vi har ikke rigtig. Ja. Er det meningen, det skal tage 4,5 timer? Thijs, ved du, det tror du ikke ved mig. Der tror jeg, det tog en halv time. Så ved du hvad? Det er bare din computer. Og Thijs, prøv lige at. Thijs, hvorfor er din computer god? Giv mig en god grund til det. Så er jeg en din. Nå, okay. Ja, så vi laver også en let's play. På mig, Lil. Nej, ikke på My Little Creeper. For der er han bandet fra. Så ja, vi udforsker en masse server. Vi udforsker en masse server og sådan noget. Og så laver vi også en serie med Cookie Busters og. 4 timer og et kvarter. Ja, det er flot, Thijs. Så ja, vi laver nok 2 let's play i morgen. En med Minecraft og en med Team Fortress. Ja, det gør vi, lille Thijs. Må man godt flyve? Nej. Jamen, det gør jeg. Nej, Thijs. Jeg håber, han ikke ser videoen, som der er. Ja, det ved du hvad. Grunden til, at Thijs han er blevet bandet, det er simpelthen fordi han bruger fly i MLT, den kender jeg sikkert. Så altså, han blev bandet, fordi han brugte flyhack og speedhack, imens Ben One stod og så på det. Så ja. Man må sige, at det var en dum måde at blive bandet på. Men jeg har lavet et gravkammer til ham. Det er faktisk rigtig flot. Det kan jeg rigtig godt lide. Så ja, Thijs, kan du sige farvel nu? Ja, Thijs, sig nu bare farvel. Kan vi ikke nå det? Thijs, 4 timer og 8 minutter. ja. Thijs, sig farvel. Okay. Vent lige, jeg skal lige huske, hvad mit er. Thijs, signing off. Peace. Ja, okay. Thijs, sig farvel. Thijs, signing off. Peace. Ja, farvel. Det må vel godt være. Nu skete der et eller andet med min computer. Farvel.